Squishy, squishy. I dag har jeg fået vores første unboxing. Den er meget lille. Det er en. Der er også kun lige en, så... Prøv lige åbne den her. Og det er i hvert fald fra Shocktrans. Og vi lige spiller vel der med. Jeg tror, der er sådan, skal arbejde. Jeg kan godt have flere hjælpes der. Vi kan se noget. Vi nu er stadig til det. Men jeg kan klikke på en kig. Hvor man ikke kan se noget. Ja, jeg... Det kan jeg godt se imod, tror jeg. Ej, jeg får min indpakning. Og det er min første indpakning, Squishy. Jeg har simpelthen spurgt, hvordan det ser ud. Hvad synes du, den pakker? Den der venter jeg var. Det skal vi lige. Jeg venter, den er tænd der. Den er tænd der venter. Ja, det tror jeg. Så sådan her ud. Der er det bare en kvalitet. Der står bare en toothcake. Okay. Og den venter jeg, den der. Der vil vi selvfølgelig også lave en unboxing på. Det kan godt være en dårlig kvalitet, fordi jeg købte det på en. Og der er bare det. Det stod, at der var en indhængning. Det er Det er Det er Amy. Ja. Wait, wait, wait. Det er rigtig godt. Det er Og det er Tanquilla. Fuck, det er en Sankri Eland. Det er en Sankri Eland toothcake. Toothcake? What, den er mega lækker skud. Og her står der også Sankri Eland toothcake. Og så står der bare donut. Ej, hvor er det? Ej, det er altså den første indkring. Det er også en mærkeskud, som vi har. Og det er også en mærkeskud. Så vi bare sige... Er det Galaxy? Det er den her Galaxy. Jeg vil bare sige year. Hej! Og husk at like og subscribe. Hej!